Sådan her skulle den gerne komme til at se ud, når den er færdig, eller i hvert fald noget, der minder om det. Du skal bruge 3 æg, 170 gram sukker, 2 teskefulde vanilje, 125 gram hvedemel, 1 teskefuld bagepulver og 100 gram smeltet smør og en most banan. Og så 100 gram chokolade til overtræk. Så slår vi vores æg ud i sukkeret og kommer vaniljepulver i. Og så skal det sådan set bare piskes. Og der kan du lige stikke en finger ned i. Hvis det knaser, så skal det have piskes mere. Det er sukkeren, der knaser. I melen der kommer vi lige en teskefuld bagepulver i. Og så skal det sådan set bare røres rundt sammen med æggemassen. Og skiftevis med smør også. Indtil vi har en ensartet masse, som det her. Så skal vi have most vores banan. Det gør du nemmest med en gaffel. Og så skal den bare op i dejen her. Og så skal det også lige røres ud, så det er jævnt fordelt. Så skal det bare op i en form, og der er det en god idé lige at smøre den med lidt fedtstof. Slå lige formen et par gange i bordet, så undgår du, at der kommer luftlommer i. Så skal den bages i en halv time ved 175 grader. For lige at være helt sikker på, at den er færdig, så kom en kniv i og se, om der sidder kagerester på. Hvis der gør det, er den ikke helt færdig. Her skal vi smelte af chokoladen, så du kommer vand i en gryde og en tallerken ovenpå, eller en skål, der kan tåle det. Og så lægger man bare chokoladen her, indtil den smelter. Så rører man lige chokoladen ud og undgår, at der kommer klumper i. Og så smører man det sådan set bare ud i et jævnt lag på kagen. Og lader det stivne. Konsistensen af den her, den er sådan lidt af sandkage.